Goddag, mit navn er Bjørn Carlsen, og jeg vil nu give en kort forklaring på, hvad et maleri for vores foto til maleri kategori er for noget. Kort fortalt, så er det et ægte håndmalet oliemaleri, der bliver malet ud fra et foto. Eller et motiv, man har liggende i digital format på sin PC. Og det her det er altså alle sammen eksempler på malerier fra vores foto til maleri kategori. Det er vores logo, vi ser her, det er altså håndmalet, det hele her, i ægte oliefarver. Og jeg vil lige vise jer et eksempel på et andet foto til maleri produkt, som vi har lavet. Vi ser det her. Det er et maleri af en nebula, og det her maleri I ser her, hvis jeg lige zoomer ind nu, så vi kunne indse penselstrøg og lærred her nedenunder, det er altså malet med i hånden, det her maleri. Og vi er selvfølgelig meget stolte over resultatet. Det er malet efter det her billede. Og I vil selvfølgelig kunne se, der er forskel. Det er ikke, I vil kunne se, der selvom at maleren har tegner motivet op først, så er der også kommet nogle få ændringer i nogle af planeternes placeringer, og stjernerne kan selvfølgelig ikke lægges helt præcist heller. Men det er jo et unikt produkt, og kunden, der bestilte det her maleri, var ligesom os selvfølgelig også henrygt over resultatet. Det er lavet i vores allerhøjeste detaljegrad A+ her maleriet. Så der er altid lige nogle ting, man skal være opmærksom på. Det er ikke en fuldstændig kopi, man får, når man bestiller et maleri fra den her kategori. Huang Ji her, han har jo selvfølgelig sit eget penselstrøg, og farver og sådan noget vil også altid tage sig lidt anderledes ud, når de kommer ned på et lærred. Billedet det er malet ud fra, det er jo et digitalt designet billede, og der vil altid være farveforskelle på et digitalt designet billede og så et oliemaleri, plus det kamera, jeg har brugt til at tage billedet her, det vil også måske forvrænge farverne en lille smule. Hvor høj eksponering er der blevet brugt, og der er en masse ting, der skal tages i betragtning. Men vi garanterer i hvert fald en høj kvalitet, når man bestiller et maleri hos os. Forespørgselen her, den er jo fuldstændig gratis at lave, så har man et eller andet på hjertet, så er man mere end velkommen til at sende et billede ind, og så skal vi nok give jer et kvalificeret bud på, hvordan det vil kunne laves om til et oliemaleri, og hvad det vil komme til at koste. Men det første man gør, hvis man vil sende en forespørgsel ind, det er, at man altså vedhæfter en fil her. Man trykker på vælg fil, og så finder man det billede, man er interesseret i at få lavet om til et oliemaleri. Og jeg vedhæfter nu nebula-fotoet, som I har set. Og jeg kender allerede størrelsen. Man skal altså også lige have skrevet en ønsket størrelse, før man sender forespørgsel ind. Jeg kender allerede størrelsen her på 140 gange 90 cm, som det her meget store maleri blev lavet i. Det mindste vi kan male er 30 gange 30 cm. Og ved meget, meget detaljerede malerier, der kan man selvfølgelig ikke gå helt ned i en 30-30. Det kan pensler og kunstnere simpelthen ikke være med til, men I skal ikke bekymre jer for meget om størrelsen her. Når vi giver jer et svar, så vil vi også fortælle jer vores kvalificerede bud på, hvad den mest passende størrelse til motivet ville være. Så skriv en størrelse, og har I noget, altså så ved vi også, hvad I ligesom går efter størrelsesmæssigt. Så det er en meget god idé lige at skrive noget her, men det er ikke noget, I binder jer for overhovedet. Det er jo altså bare en forespørgsel, I laver. Det samme med ramme. Nu trykker jeg her på vælg og vælg ramme. Og så skulle der gerne komme nogle billeder af rammerne op her lige om et sekunds tid. Der kom de. Og nu er jeg heroppe under alle rammer. I kan også gå ned og se på underkategorierne her. Men nu scroller vi lidt ned her og ser på alle de forskellige rammer. Og jeg klikker her på en sort svæveramme i plast, som I kan se her. 15 mm bred og 4 cm høj. Og I vil kunne se flere billeder af rammen herinde også.
Og prisen her, den er altså reguleret efter størrelsen 140 x 90 cm, som jeg allerede har skrevet ude på hjemmesiden. Men jeg trykker vælg, og så bliver den ligesom sat på der. Har man nogle kommentarer til det billede, man har sendt ind? Er der noget omkring farverne? Er der noget, skal det klippes lidt til? Er der noget, man er usikker på? Jamen så skriv det her i kommentaren, så har vi da også jeres tanker og arbejde med, før vi går i gang med at lave en forespørgsel til jer sammen med en af malerne. Og det sidste man så skal gøre, det er at indtaste sin e-mail 2 gange, sit navn og telefonnummer, tryk på send, og så er forespørgslen altså røget ind til os, og så skal I bare vente på et svar fra os. Så det er meget nemt og lige til at gå til. Man kan også altid skrive eller ringe til os. I kan skrive til os på salg@skovcarlsen.dk eller ringe her på 29 24 34 13. Men ellers er I mere end velkomne til at bruge vores formular her. Hvis I ved, det jo allerede drejer sig om foto til maleri, og I har et billede klart, jamen så er I velkommen til at bruge siden foto til maleri her. Men ellers vil jeg sige tak, fordi I så med, og håber det var en hjælp. Har I nogle spørgsmål, jamen, så hold jer ikke tilbage med at skrive til os. Hej hej.